Så for cirka 300 år siden, der var der vampyrer alle vegne, og det var noget, folk tog meget, meget alvorligt. Undervisningen er i gang på Grenaa Gymnasium, men i dag er lidt anderledes, for gymnasielærerne har fået fri, og Aarhus Universitet har overtaget dagens skema. Det kræver, at man kan holde et oplæg, et foredrag, en forelæsning, hvad skal man kalde det, på 3 kvarter, hvor man får fortalt om det, man underviser indenfor. Det hedder Det Rullende Universitet og er et tilbud til landets ungdomsuddannelser om at skifte en almindelig undervisningsdag ud med en dag i selskab med forskere og studerende fra Aarhus Universitet. Når mørket faldt på, og ulvene begyndte at hyle det fjerne, så begyndte de levende døde at bevæge sig rundt i nattens mørke og suge blod af alle de andre. Det unge publikum bliver præsenteret for forskerens fag og får en fornemmelse for, hvordan en forelæsning på universitetet kan se ud. Og forskeren, ja, han får mulighed for at tale til et andet publikum, end han gør til dagligt. Der er en stor forskel på at skulle forelæse for universitetsstuderende og gymnasiestuderende. Nok primært derved, at universitetsstuderende er så høflige og velopdragende, at de nikker og virker opmærksomme, når man forelæser for dem, selv hvis de i virkeligheden er faldet i søvn indeni, og deres sjæl er krøbet i fosterstilling af kedsomhed. Det er ikke tilfældet med de gymnasiestuderende. Hvis de ikke er både oplyst og underholdt, så kan man se det på dem med det samme. Så ruller de med øjnene og bliver flakkende i blikket og falder i søvn. Mathias Klasen forsker i monstre, og han har før rejst rundt med Det Rullende Universitet. For ham er det en god måde at nå ud til et bredt publikum, men også en god øvelse i at formidle sit fag. Jeg får via sådan en meget direkte trial and error-proces afsøgt, hvorvidt min formidlingsevne og min formidlingsstrategi virker eller ej. Du og denne her anekdote, er denne her vits sjov, er det her illustrative eksempel i virkeligheden noget, der giver mening for folk? Så der får jeg skærpet formidlingen af min egen forskning. Jeg synes, det er en meget anderledes undervisning, og jeg synes, det er helt fedt, fordi du får et helt andet indblik i det. Det er meget, når lærerne står og snakker på sådan noget tavleundervisning og sådan noget, så er det meget med dialog, og det er meget med andres meninger og synspunkter på tingene. Her, der synes jeg, der handler det bare om netop at suge viden til sig. Og der er der heller ingen, der falder i søvn under monsterforelæsningen. Det er forskning på højt plan, men forklædt som en let fordøjelig smagsprøve på et universitetsfag. Vores oplevelse er, at de her gymnasieelever typisk bliver rigtig inspireret af de forelæsninger, der er, og det giver dem en bedre forståelse af forskningsverdenen, som kan være meget kompliceret og meget langt væk fra en gymnasieelev. Hele udfordringen i at få formidlet forskningen på en måde, så det giver mening, og så det berører folks hverdag, og så det bliver interessant, er jo også noget, man kan bruge i sit eget virke tilbage på universitetet. Det Rullende Universitet er et tværfagligt projekt, der dækker alle 4 hovedområder. I 2014 regner man med at nå ud til mere end 16.000 gymnasieelever. Det er omkring 35 gymnasier landet over. Og et publikum på op til 700 elever ad gangen. I bund og grund er det jo et skulderklap til den person, der kommer ud i form af, at man virkelig får lov til at have mulighed for at inspirere rigtig mange unge mennesker i forhold til deres valg af uddannelse og fremtid i vej. Det giver en følelse af, at ham her, der står heroppe og fortæller dig om noget, han ved fandme noget om sit emne, ikke også? Altså, og du kunne godt selv tænke dig at være den her vidende person, der står og belærer folk om det. Altså, det giver en anerkendelse, en helt vildt fed anerkendelse.